Tillid er noget, man skal gøre sig fortjent til. Men sommetider er man rede til at lade tvivlen komme folk til gode. For vi kan alle godt lide at tro, at der er noget godt i os alle. Selv den onde Raven Waves håber på det bedste. Lidt af det her, lidt af det her. Nu er det her vist snart fint. Så er det lige før. Jeg håber det er rigtigt denne gang. En lille ting til, så bliver Lady Lovely Locks hår så filtret som intet andet hår i verden. Vi prøver det på hende og rider gennem landsbyen, og nu så redder det ud. Må der falde et par hår på jorden, og dem snupper vi. Parat? Du laver dit mix, og vi laver tricks. Jeg kan ikke vente. Herre, flæt en strop og bånd. Nu! Åh, mit smukke hår! Åh! Vent lidt. Jeg har noget her, der kan ordne det. Ja, lige her. Du har lavet din sidste bummert her, Bål. Ja, du har ret. Næste gang bliver det perfekt. Der bliver ikke nogen næste gang. Ikke det? Jeg bandlyser dig fra mit slot for altid. Og bliv væk! Jeg elsker sommeren. Det er kun lige blevet forår. Jeg ved det godt, men når vi har gjort forårsren, er sommeren rigtig kommet. Flot lille farve. Hun smed mig ud. Det er det bedste job, jeg har haft. Hvordan kunne det dog ske? Hun taler aldrig til mig igen. Hold da langt, langt væk. Kan du så komme hjem? Jeg har ikke noget hjem. Hertuginde Raven Waves smed mig ud. Jeg har ikke noget sted at sove. Der er ingen i landsbyen, der vil tale med mig. Det er da skrækkeligt. Alle har brug for venner. Jeg vidste slet ikke, at alle ikke kunne lide mig. Jeg har hverken arbejde, venner eller mad. Jam, vi har da masser af mad på slottet. Slottet? Lovely Lock slottet? Det her kunne være en udvej. Måske kan jeg få Raven Waves til at tage mig tilbage. Ja. Er det en invitation? Men du må arbejde. Arbejde? Jeg elsker at arbejde. Og du siger, at der er mad? Jeg kunne da lugte kalkun, da jeg gik. Jamen, hvad venter vi på? Lad mig bære dine blomster. Hvordan kunne du dog tage med ind på slottet, Curly Crown? Alle fortjener da en chance, ikke? Men han laver altid ballade. Det er ikke så sandt, Dix. Det er ikke så sandt, Dix. Jeg tror, han taler sandt. Det er jeg ikke sikker på. Men du har givet dit ord, og det må vi respektere. Ellers kunne vi jo ikke være venner. Vil du virkelig lade ham blive? Vi giver ham en chance. Men hold et øje med ham. God hund.
Per Ball, vær forsigtig. Der må ikke komme støv på det nymalede. Nej, for søren da, prinsesse. Ikke et græn, ikke et fnuk, ikke et hår. Han arbejder da hårdt nok, må man sige. Ja, det gør han, men jeg tror stadigvæk, han er ude på numre. Man skal bare bede ham om noget, så gør han det. Ja, måske skal han bare have en chance. Jeg skal bare have samlet nok af det modbydelige Lovely Locks hår til at få Raven Waves ind i udsigtsrummet, så kan hun lide mig igen. Hun tager mig tilbage. Hun giver mig medaljer. En parade. Måske gør hun mig til hertug. God hund, prins. Så er det om at komme ud. Se, det er nogen fjol, så er de lukket mig ind. Hvor våger du at vise dig her? Jamen, ja. Ved du, hvad jeg måtte igennem for at ordne mit hår? Jamen, ja. Væk med dig, eller jeg smider dig i fængsel. Jamen, jeg har hendes hår. Og smider nøglen væk. Hvad? Lady Lovely Locks hår. Er det virkelig hendes eget hår? Hvad er det eneste hår? Vent du her. Det her angår kun mig og udsigtsrummet. Åbn! Åbn! Hvorfor åbner du ikke? Jeg er hendes hår, og så skal du åbne. Du skulle skaffe mig igennem. Det kan ikke være lægt i sår. Her, Bål! Raven Waves og Hairball. Vi må se at komme væk. Tilgiver du mig? Du laver mere ballade, når jeg ikke kan holde øje med dig. Jeg vidste, han var upålidelig. Sommetider må man give folk en ærlig chance. Hvis han havde fortalt sandheden, og vi ikke havde givet ham en chance, hvordan havde vi så følt? Det er godt at være hjemme igen.